Hej, mit navn er Laura Kærgaard, og jeg er en del af 4-kløret Springakademi. Jeg har reddet lige så længe, jeg husker, og jeg har de sidste 4 år været en del af det danske landshold. I år opnåede jeg en guldmedalje til indendørs-DM for juniorer, og så var jeg en del af det danske landshold for juniorer til EM. Gennem tiden har jeg også opnået en masse andre resultater. Jeg har vundet DM 2 gange, først i 2013 og så som sagt her i 2017. Og så har jeg opnået en 10. plads til EM for children-rytter. Til hverdag har jeg min daglige gang på i salgstanden Riders Cup, hvor jeg er ansat som rytter. Der rider jeg delvist en masse ældre erfarne heste, og så rider jeg også en masse unge heste, som jeg synes er rigtig spændende. Kombineret med det her arbejde, der går jeg også i skole på Næstved Handelsgymnasium. Jeg har lige startet i 1. G og har 3 år ude i fremtiden der. Og så er jeg selvfølgelig en del af Firkløderet Springakademi, som jeg er rigtig glad for. Det giver en rigtig masse boost, og vi har et super godt fællesskab, som gør rigtig meget, når vi er sammen ude på stævnerne. Og så får vi noget træning i absolut topklasse, eller hvad man kan sige, af Maria og Bjørn, som vi er rigtig glade for, og som betyder rigtig meget for os, at vi kan komme ud nogle gange og få nogle andre øjne på vores ridning. Og så har vi en masse super fede sponsorer, som gør rigtig meget for os, og vi har en rigtig god workshop, som giver os noget helt anden viden, som også er rigtig vigtig for os.